Hej, mit navn er Pete Lindsten. Jeg er personlig træner og løbetræningsekspert. Jeg har været selvstændig i 13 år, og jeg har trænet over 600 fodboldspillere, hvor jeg har hjulpet dem til at blive hurtigere på 5, 10, 20 og 30 meter. Jeg har hjulpet dem til at få dem til at komme i bedre form. De har fået en bedre løbeteknik, og samtidig har jeg også hjulpet dem med, at de er blevet mentalt stærkere og få dem til at booste deres motivation. Mange af de her unge fodboldspillere er jo elite fodboldspillere, og det er bredde fodboldspillere, men mange af dem har jo en drøm om at blive professionel en skøn dag. Og det er helt fra uge 10, som jeg træner, og det er helt op fra uge 21 i forhold til målgruppen. Så hvis man har en uge 10 fodboldspiller at gøre, og han gerne vil blive professionel fodboldspiller, så er det en rigtig lang rejse. Men den her video handler omkring, hvordan du kan udvikle dit talent optimalt, og hvad skal der til for at arbejde målrettet og hårdt, hvis du har en drøm, når du er meget ung, om at blive professionel fodboldspiller en skøn dag. Det kan være FCK, eller det kan være Brøndby, eller det kan være, at du gerne vil ud i en stor klub internationalt i Europa, hvis din drøm er nu det, eller landsholdet i den sags skyld. Men det, jeg oplever rigtig tit, det er, at hvis du skal komme igennem nåleøjet, fordi nåleøjet er ret lille, tænk dig på de 600 fodboldspillere, som jeg har trænet gennem tiden. Hvor mange af dem er blevet professionelle? Det er der nok ikke mange af dem, der er, vel? Jeg vil gerne indrømme at sige, at jeg har trænet Rasmus Højlund, som du måske ikke ved. Da han var 15 år gammel, og nu er han professionel fodboldspiller af, og det går rigtig godt. Så har jeg trænet Aral Sincir, som spiller FC Midtjylland, som også er professionel fodboldspiller. Så har jeg trænet Sofia Svabe, som også er professionel fodboldspiller. Så jeg har trænet nogle forskellige dygtige spillere. Men i bund og grund handler det om det her med at være syg delikeret i din træning. Det handler om, at du har styr på din kost. Det handler om, at du har styr på din søvn. Det handler om, at du har styr på din træning. Og træning er mange ting. Det kan være styrketræning. Det kan være fodboldtræning. Det kan være sprinttræning. Alle ting, som går ind og optimerer dit fodbold, hvor du bliver fysisk stærkere, du bliver hurtigere. Og så er det også mentaltræning også i den sags skyld. Og jeg synes, det fedeste er jo at arbejde med de spillere, som rigtig gerne vil det selv. Gerne vil ud og selvtræne selv. Gerne vil gøre noget ekstra for at blive bedre. Og det kræver det bare. Hvis man kigger på elitespillere og breddespillere, der er stor forskel på dem. Hvor elitespillere træner typisk mere end breddespillere, og deres niveau er typisk højere. For at slå den fast. Men hvis du skal gerne være professionel fodboldspiller en skøn dag, så kræver det meget hårdt arbejde. Det kræver, at du træner meget, og du får spist rigtigt, og du får sovet rigtigt også. Når de her elementer er til at starte med, så kan du bygge mere og mere på. Så kræver det også, at du er en fodboldklub, hvor du har nogle dygtige trænere, som kan presse dig. Du får den rigtige vejledende og coachen. Og du får masser af spilletid som fodboldspiller. Det er meget vigtigt, fordi så bliver man lagt mærke til. Så hver spilletid, du har i en klub, og hvor dygtig det er, hvor mere bliver du lagt mærke til os. Så i bund og grund er det meget vigtigt, at du offrer den her tid, det kræver. Fordi når du bliver ældre, så kan det være, at måske du tænker på at tage byen. Det kan være, at måske du tænker på at få en kæreste. Og måske senere hen på børn, når vi er lidt længere ude i fremtiden. Men de her scenarier her, dem burde du lukke ned og kun fokusere målrettet på din fodboldtræning og være 100% dedikeret. Fordi det er simpelthen det, at man træner ekstremt meget, både om morgenen og eftermiddagen. Man kommer til at rejse rigtig meget også. Og så vil du komme til at spille kampe hver weekend typisk, både lørdag og søndag i nogle tilfælde også. Hvis du gerne vil blive professionel fodboldspiller, som jeg selvfølgelig ønsker dig det bedste, så ved jeg bare, at den her rejse er meget, meget lang. Den er meget, meget hårdt, både fysisk og mentalt. Der er mange ting, du skal lukke ude i forhold til, at du bare ikke kan tage til fødselsdage, fordi du har fodboldkamp. Du kan bare ikke tage ud i by med dine venner, fordi at du skal op dagen efter og have sovet, og du skal op og have din kamp, hvor du skal spille, og være dedikeret i din træning. Det kræver, at du kan træne hårdt hele tiden konstant og holde til den her belastning undgået, altså i forhold til, at du ikke får skader. Der er mange, som får skader, fordi
at de ikke kan klare den her belastning, når man hele tiden løber, eller man hele tiden spiller fodbold konstant hele tiden. Der er belastning på kroppen hele tiden. Du skal sørge for, at du får restitution nok. Det kan være, at du har en massør eller en foam roller massagestol, som gør, at du restituerer bedre. Men igen handler om, at din delegation er super vigtig, hvis du gerne vil rykke dig. Og jeg oplever det tit med de spillere, jeg træner, det er, mange af dem, jeg har, de delegerer træningen. De kommer, de udfører øvelserne rigtig korrekt, og de vil gerne det 100%, hvor jeg kan se, at de presser selv. Men så har jeg også de spillere, som ikke er delegeret i træningen, som har svært ved at lave øvelserne, som måske ikke mangler, som mangler den der ekstra motivation, og ikke føler, at man rykker sig nok. Men det er en rejse, og den tager lang tid. Og jeg kan sige det så godt nu her, det er, at som jeg sagde det før i videoen lige til at starte med, så er nåleøjet meget, meget lille. Men hvis du gerne vil igennem det her lille bitte nåleøje, så kræver det, at du er meget dedikeret. Og hvis du er det, og hvis du er i en klub, hvor at du får masser af spilletid, og hvor du bliver lagt mærke til, så er muligheden der. Men jeg kan sige til dig, at det er benhård arbejde, og der er mange ting, du kommer til at lukke ude i forhold til de sociale medier, venner, familier. Det handler om forskellige ting. Søvn, kost, træning, og så allersidst delikeret, at du er super delikeret i forhold til din træning. Og så er det helt fint, at du er nørd og gerne vil nørde ting. Og så handler det også om, at du er dygtig talent også. Jeg tror på, at alle de spillere, jeg har trænet, det er nogen, som har startet, da de var 3 år gamle, og så har de arbejdet så stille og roligt op, til de så er blevet dygtige, og så er de kommet på eliteniveau, og så bliver de måske solgt på et tidspunkt, hvis de er dygtige nok. Men der er nogle spillere, som har været meget dedikeret til at træne, og måske også har nogle forældre, som selv har været dygtige i forhold til deres sport, og så kunne støtte dem økonomisk, og støtte dem også i forhold til at vejlede dem den rigtige vej. Det er også lov at blive tit, det er, at man har nogle forældre, som ikke har styr på træningen, ved ikke en skid om træningen, ikke har været professionel selv, eller har spillet på eliteniveau, så er det også noget andet scenarie, også man har med at gøre der. Jeg håber, at den her video kan bidrage dig i til, at du fortsætter med din træning, du er delikeret, og så håber jeg, at du vil træne løbende, og jeg håber en dag for dig, at du også bliver professionel fodboldspiller. Men husk på, hold motion op, og så er det så vigtigt, at du synes, det er fedt at spille fodbold, fordi hvis du ikke synes, det er fedt at spille fodbold, så skal du ikke spille fodbold, så skal du lave noget, der er fedt. Så husk på det. Så kan du have det rigtig godt, og så rigtig god søndag. Hej.